Der var en meget spændende begivenhed 0,5 milliard år siden, hvor alle multicellulære liv, altså alle dem, der består, alt det vi spiser i et stort hele, blev opfundet. Alle insekter blev opfundet, alle fisk blev opfundet, alle muslinger blev opfundet. Efter det, der blev ikke opfundet flere livsformer. Der blev lavet alle mulige raffinementer af de her livsformer, men der blev ikke lavet nye ting. Så der har været et drive på det tidspunkt, som har splittet sådan det første forsøg på at lave mere komplicerede organismer af flere celler sammen, og så splittet den ud i et vist antal designformer, og viser et af de design sammen med fisk og sådan noget. I den store skala, der bliver vi og fisk puttet sammen i samme gruppe. Så det er sådan en rimelig bred gruppe. Men selvfølgelig er der lidt forskel på os og en fisk. Og det er så sket senere.